Fjernlyset tænder vi herfra, men inden vi kan tænde fjernlyset, så skal vi jo tænde for vores skærm første omgang. Der trykker vi på vores lille bil her. Så har vi vores instrumentbrættet med henhold til lyset her. Vi slår automaten fra. Så kan vi sætte vores nærlys til. Nærlyset skal vi have 2 af. Det skal være hvid eller gulligt. Det skal oplyse fra minimum 30 meter. Den skal have en automatiskhed, det vil sige, at den lyser længere i højre side. Og det skal have en fald på 1%. Det går jeg ud og kontrollerer lidt senere til jer i, hvordan vi gør det. Kontrollen, når vi skal kontrollere nærlyset, så skal vi huske at tænde vores nærlys. Så går vi ud og kigger efterfølgende, om det virker. Fjernlyset, for at tænde den, så trykker vi på knappen herover, holder den inde og slipper bagefter. Så kan I se, at den blå ikon kommer frem, blå kontrollampen, der betyder, at vores fjernlys er slået til nu. Og der skal vi stadigvæk ud og kontrollere, om vores fjernlys er tændt, og det skal oplyse vejen minimum